Yes. Søren, lige inden at jeg vil bede for dig, og du må gå i gang med at dele bibeltimen med os, og hvad du har at sige, så plejer vi jo at stille taleren et spørgsmål. Men i dag, der vil jeg stille jer et spørgsmål i stedet for. For når jeg siger, Gud er god, altid. Det er nemlig et signaturtegn for Søren, dengang han var mødeleder på UF-festival. Så det er fedt, at der er mange, der går igen, og at I også kommer her på Mørkholdt. Yes, må jeg bede for dig? Kære Gud, tak fordi, at det er en ny dag, og tak fordi, at du er med hver en. Gud, jeg beder om, du må lægge dine ord i Sørens mund, at du må give ham en ro til at dele dit ord. Tak Gud, fordi at det er dig, der virker igennem os alle. Åbn vores hjerter og ører til at høre, hvad du har at sige. Ja Gud, tak fordi du bare er med os. Amen. Tak, Andreas. Så. Hvilken side af den her pind skal jeg stå på herovre? Mere herovre? Står her. Godt. Jamen, tak fordi jeg måtte komme og sige lidt om synd. Så, velkommen til Indre Mission. Hold fast, det er barsk. Jeg sad den anden morgen hernede, eller morgen er det jo ikke, når man har et barn. Men for nogle af jer er det morgen, når man smiler sig. Det er bare varmt, og det er bare længe. Så altså, man er jo fri til at gå ud og lige tage noget vand herude og stille sig ud i siderne, hvis man trænger til lige at stå op, så man ikke falder i søvn. Men også velkommen til at vække dem ved siden af, hvis de sover. Og ellers så kan man jo... det her det er jo det eneste møde, de kan få med bagefter. Så det er jo egentlig vildt nok, at I sidder her. I kunne bare se det, når I kom hjem på YouTube eller sådan noget. Ja. Så lige kort om mig, så hedder jeg Søren, og jeg skal til at læse en kandidat i teologi til september. Og jeg er gift med Christina, som er sygeplejerske, og vi har Andreas, som er vuggestuebarn. Og vi har det skønt i Aarhus, hvor vi bor. Og ja, jeg har selv været på Mørkholdt hele tiden barnsben, så det er altid sjovt at få lov til at komme her og sige lidt også. Og nu tror jeg lige, jeg vil bede en kort bøn, og så går vi lidt i gang. Himmelske Far, tak fordi, at du lover os, at du er sammen med os i dag. Tak fordi, at du har noget på hjertet til os. Jeg beder dig om, at de smuler, som jeg kommer med, at det må blive til åndelig føde for os alle. Og at det endda må vælge over. Og jeg beder dig om, at vi ikke bare må blive mætte på en eller anden nem pointe, men at vi også må blive sultne på at lære dig bedre at kende, far. Tak fordi du er god, og tak fordi du er her hos os nu. Amen. Godt. Og så starter jeg lige et ur, fordi i forvejen er det jo lang tid, og jeg gider ikke være uvenner med jer. Så godt. Vi skal undre os, I wonder, do I dare, og vi skal undre os sammen og stille spørgsmål, vi skal tænke os om. Og det er fantastisk, synes jeg, at Gud han har noget på hjertet til os. Vi er ikke bare overladt til vores egne tanker, vi er ikke overladt til mine tanker. Så kan jeg komme herop og sige, når jeg sad nede i mit fortelt og tænkte over det her, det kan jo måske være fint nok. Men hvis vi var overladt til vores egne tanker, så siger mit livs erfaring mig i hvert fald, at så vil jeg sige til jer noget i stil med, Gud har givet op på os. Han orker simpelthen ikke mere ham, Gud. Og vi har i øvrigt måske egentlig slet ikke brug for ham. Så det er godt, at vi ikke er overladt til mine tanker, men at vi faktisk har fået en bibel at læse i, hvor Gud han giver sig til kende. Vi skal overveje synd, og at vi alle sammen er syndere. Vi kan lige prøve at kigge rundt. Alt du ser herinde, det er ugudelige møgunger. Dumme syndere. Sådan er det bare. Og I kiggede ikke rundt, er det fordi, det er akavet? Prøv lige at kigge rundt, og så se, at alle dem, I kan se, det er syndere. Men hvorfor skal vi tale om det? Der er vel mere at sige om os, end at vi er syndere. Og er det ikke en lidt træls vinkel at vælge, man kunne jo have sagt så meget andet? Og er det ikke også unødvendigt at tale om, at vi er syndere? Og hvad betyder det i øvrigt? Det kan I jo så undre jer over, hvorfor det er vigtigt at sige noget om. Og så vender jeg tilbage til det senere. I dag skal vi spejle os i David, kong David, som vi møder ham i 1. og 2. Samuels bog. Hvis man har sine bibler med, så får man brug for dem, fordi at vi skal læse i Bibelen til den her bibeltime. Surprise.
Og 2. Samuels bog, kapitel 12, der finder vi den sådan primære tekst. Men jeg kunne godt tænke mig at sige noget før det. Jeg kunne godt tænke mig lige at sætte rammen. Det er altid godt med et godt build-up, inden man når til en pointe. Så lad mig lige prøve at sætte scenen med David her. Vi møder ham første gang i 1. Samuels bog. Jøderne, de har haft nogle dommer, og de har så sagt nogle ting fra Gud og så videre. Men så siger jøderne, prøv her, vi vil altså ikke have dommer, vi vil have en konge. Så siger Gud, jamen jeg er jeres konge. Så siger de, det er vi ligeglade med, vi vil have en rigtig konge. Au. Og så Gud er almægtig og sådan noget der, så siger han, okay, hvis det er det, I vil have, så får I det. Så får de kong Saul. Man kan nærmest høre det. Ja, det var ikke nogen succes. Kong Saul, han vender sig fra Gud på et tidspunkt. Så i 1. Samuels bog, kapitel 16, så bliver den her Guds profet, Samuel, han bliver sendt ud til Isai. En mand, der hedder Isai. Gud han siger til Samuel, jeg har udset mig en af Isais sønner. Han skal være konge i Israel. Og så kommer Samuel ud her til ham her Isai, så siger han, find alle dine sønner. Det gør han så, 7 sønner. Og så siger han, fordi Gud har udvalgt en af dem. Okay, så finder han sin største og stærkeste og hurtigste søn der. Og så siger Gud, det er ikke ham. Altså, tror jeg kigger på det ydre. Jeg er Gud. Jeg har ikke brug for en eller anden stor, stærk fyr. Jeg skal bare bruge en mand efter mit hjerte. Så siger Isai, okay, men jeg har også den her søn. Og det gør han så 7 gange. Og Gud siger, det er altså ikke nogen af dem. Så siger Samuel til ham, altså du må jo have andre sønner. Nå ja, men jeg har også David, han er bare sådan en lille hyrdefætter. Han løber rundt ude på marken og passer for. Nå, men prøv lige at hente ham. Så siger Gud, David det er ham, jeg vælger. Det kunne man sagtens holde en bibel til om, men det er ikke temaet i dag. I kan selv læse om det, det er faktisk ret fedt. Nå, så står der sådan her. Samuel tog hornet med olie og salvede ham, mens hans brødre var til stede, og for den dag greb Herrens ånd David. Lille bitte dreng, der er David, hyrde, så Gud han salver ham, og helligånden er med ham. Så sker der det for David, at han er jo stadigvæk bare en knægt, men så på et tidspunkt, så er der den her krig og, mod filistrene, og de er nogle skiderikker, i hvert fald når man holder med jøderne. Og der er en kæmpe, der hedder Goliat. Og Goliat, han er en fyr, som gør alle bange. Det vil sige, at der er ikke nogen, der tør at slås mod ham. Og han går ud, og så siger han, hvad kan I skide israelitter egentlig? Hvis I vælger en mand, der kan slås mod mig, hvis jeg så banker ham, så vinder vi krigen. Og hvis han banker mig, så vinder vi krigen. Og så griner han. Ha, ha, ha. Taber. Og de står bare, de her israelitter, og de ved ikke, hvad de skal gøre. De tør egentlig ikke at gøre noget. Så David, han hører om det her. Og lang historie kort. David, han tager en stenslynge og rammer Goliat i panden, og Goliat, han dør. Og David, han bliver dagens mand i Skysårs. Og det er en dreng og en stenslynge, der dræber en kæmpe. Gud gør det igennem David. Det kan man holde en bibeltime om, men det er ikke det, vi skal handle om i dag. Det kan I selv gøre, at læse videre om og snakke videre om. Så står der videre om David, at han kæmper mange slag. Han kommer til at arbejde for kong Saul. Han spiller lidt musik, og så kommer han til at kæmpe nogle slag. Og der står om ham, at han vinder en masse slag, fordi Gud er med ham. Og så på et tidspunkt, så bliver Saul så jaloux på David. Så han vil gerne slå ham ihjel, og det prøver han noget tid. Men David flygter, og det lykkes igen og igen, fordi Gud er med ham. Gud holder hånden over. Ja, så når vi til 2. Samuels bog. Og igen, så står der om David, at han bliver mægtigere, og han bliver mægtigere, og Gud er med ham. Og så dør Saul. Og så bliver David konge over Israel. Og i 2. Samuels bog, kapitel 7, der ramser Gud op for David, alt som er sket. Og at han har gjort alt for David. Og han giver nogle løfter til Davids slægt. Og så får I lige et lille udsnit af, hvad David han svarer Gud. Og det er fra 2. Samuels bog, kapitel 7, vers 18-22. Der siger David sådan her. Hvem er jeg, Gud Herre, og hvad er mit hus, siden du har ladet mig nå så vidt? Du syntes endda ikke, at det var nok, Gud Herre, så du har også givet din tjeners hus løfter langt ud i fremtiden. Og dette skal være menneskers belæring, Gud Herre. Hvad mere har David at sige dig? Du kender jo din tjener, Gud Herre. For dit løftes skyld og efter dit eget ønske har du nu gjort noget så stort, som at kun gøre det for din tjener.
På den måde har du vist, at du er stor, Gud Herre. Der er ingen som du, ja, der er ingen Gud uden dig, efter alt, hvad vi har hørt med vores egne ører. Citat slut. Daniel, han siger altså, han bliver ved med at kalde ham Gud Herre, og han siger, du er virkelig Gud, du er virkelig den største. Så for at opsummere ganske kort. David, han er bare en knægt, og Gud udvælger ham. Gud holder hånden over David, og lader ham besejre og kæmpe en Goliat, og lader ham endda blive konge over Israel. Hyrdedrengen, der blev konge over Israel. Jeg ved godt, at i dag, så kan man gøre, hvad man vil på i et eller andet omfang. Altså lidt unikt, at en hyrdedreng, han bliver konge over Israel. Det kan man da kalde en kometkarriere. Og så kommer vi til et mærkeligt kapitel. Så kommer vi til et vildt mærkeligt kapitel. Kapitel 11. Den mand, som Gud han har udvalgt, og som Gud har gjort til konge, og som i kapitel 7, som vi lige har hørt, blandt andet sagde, der er ingen som du, ja, der er ingen Gud uden dig. Han gør noget, som ikke rigtig er så godt. Jeg vil gerne læse kapitel 11 op for jer, fordi at det ligesom er bagtæppet til det, vi kommer til lige om lidt. Godt. Så jeg tager en slurk vand, og I kan lige gøre det samme, og så kan I lige slå op jeres bibler. 2. Samuels bog, kapitel 11. Det kommer sådan lidt ud af ingenting i den her historie med David, som bare er Guds gej. Godt. Året efter, ved den tid, kongerne plejer at indlede felttog, sendte David, Joab og sine folk afsted med hele den israelitiske hær. De hærgede blandt ammonitterne og belejrede Rabba. David blev tilbage i Jerusalem. En gang ved aftenstid stod David op af sin seng og gik rundt på taget af sit hus. Deroppefra fik han øje på en kvinde, der var ved at tage bad. Hun var meget smuk. David sendte bud og forhørte sig om kvinden, og han fik det svar, at det var Batseba, Eliams datter, Hittitten, Urias' kone. David sendte så bud efter hende. Hun kom ind til ham, og han lå med hende. Altså, de havde sex. Hun havde netop renset sig efter sin menstruation. Bagefter gik hun hjem, men kvinden var blevet gravid, og hun sendte bud til David og fortalte ham, at hun var blevet gravid. Så sendte David bud til Joab, send Hittitten, Urias til mig. Det gjorde Joab, og da Urias var kommet, spurgte David ham, hvordan det stod til med Joab og med hæren og med krigen. Derpå sagde David til Urias, gå nu ned til dit hus og vær stød af dine fødder. Urias forlod kongens hus, og en gave fra kongen blev sendt efter ham. Men Urias gik ikke hjem. Han lagde sig ved porten til kongens hus blandt de andre, der stod i hans herres tjeneste. Da David fik at vide, at Urias ikke var gået hjem, sagde han til ham, du har en lang rejse bag dig. Hvorfor går du ikke hjem? Urias svarede David, både arken og israelitterne og judæerne bor i grenhytter. Og min herre Joab og dine mænd, herre konge, har slået lejr på den bare jord. Skulle jeg så tage hjem, spise og drikke og ligge med min kone? Så sandt du lever, jeg gør det ikke. David sagde til Urias, så bliv her i dag. I morgen lader jeg dig gå. Urias blev så i Jerusalem den dag. Dagen efter indbød David ham til middag og drak ham beruset. Alligevel gik han ikke hjem om aftenen, men gik ud og lagde sig blandt sin herres folk. Næste morgen skrev David et brev til Joab og sendte det med Urias. I brevet stod der, sæt Urias i forreste linje, hvor kampen er hårdest, og lad ham i stikken, så han kan blive dræbt. Joab, der havde holdt øje med byen, satte Urias på det sted, hvor han vidste, at der stod tapre krigere. Da nu mændene i byen gjorde udfald mod Joab, faldt en del af Davids folk, også hittitten Urias døde. Joab sendte bud til David om hele slagets gang, og han indskærpede sendebudet. Når du har aflagt beretning til kongen om hele stadets gang, så farer kongen måske op i vrede og siger til dig, hvorfor kæmpede I så nær byen? I måtte da vide, at der ville blive skudt oppe fra muren. Det måtte I da vide. Hvem var det, der slog Abimelech, Jerubbeshets søn, ihjel? Var det ikke en kvinde, som smed en kværnsten ned på ham fra muren i Tebe, så han døde? Hvorfor kom I den mur så nær? I så fald skal du sige til kong David, også din tjener Hittitten Urias døde. Så tog budet afsted, og kom og fortalte David alt, hvad Joab havde pålagt ham. Og han sagde til David, selvom mændene fik overtaget og rykket ud mod os på åben mark, drev vi dem tilbage til byporten. Men da bueskytterne begyndte at skyde på os op fra muren, blev nogle af kongens folk dræbt. Også din tjener Hittitten Urias døde. Da sagde David til budet, sig til Joab, det skal ikke bekymre dig. Sværet fortærer både den ene og den anden. Nej, forstærk angrebet på byen og riv den ned. På den måde skal du sætte mod i ham. Da Urias' kone hørte, at hendes mand var død, holdt hun ligeklage over sin mand. Men da sørgetiden var omme, hentede David hende hjem til sig. Han giftede sig med hende, og hun fødte ham en søn.
Men det David havde gjort var ondt i Herrens øjne. Arv min arm. Jeg tager lige en tår vand. Nå, David. Jeg tror ikke rigtigt, at vi fornemmer chokket. Men når man sådan sidder og læser hele historien om David, så er det sindssygt mærkeligt, at han pludselig gør det her. David, han er den største leder i jødernes historie. Han er ligesom kongen, det er David. Og Jesus, han bliver kaldt for Davids søn. Han er Davids slægt, og det er vigtigt, at han er det, fordi David, han er ligesom kongen. Og det er ham, Gud har givet nogle løfter til hans slægt. Og jeg bare lige sådan en sidebemærkning til det her. Jeg synes bare, at Bibelen er så fed og realistisk. I hvert fald lige med det, jeg tænker på her. David, som er den helt store helt, det her det er ikke faret ind under gulvtæppet. Vi får lov til at høre den her historie. På samme måde er det også, når vi rammer Nye Testamente. Se, hvem er heltene der? Paulus, Peter osv. Bibelen fortæller fuldstændig også om deres nederlag, deres synder og deres fejl. Det synes jeg bare er enormt realistisk. Og unikt. Ja. Men det er altså noget af et chok, at David han pludselig gør det her. Og nu læser jeg kapitel 12, vers 1-13. Og det er så den tekst, som jeg vil prøve at dykke lidt grundigere ned i. Så den læser jeg, og så bagefter så får I lige nogle minutter til at snakke med hinanden om det, jeg har hørt indtil nu, og om jeres umiddelbare reaktion på de her vers. Kapitel 12, vers 1-13. Da sendte Herren Nathan, og der er sket det i mellemtiden, at Samuel han er død, ham der er profeten, og nu er det så en fyr, der hedder Nathan, Gud han sender. Da sendte Herren Nathan til David, og han kom til ham og sagde, der var to mænd i samme by, den ene var rig, den anden fattig. Den rige havde får og køer i mængde, den fattige havde kun et eneste lille lam, som han havde købt. Han tog sig godt af det, det voksede sig stort hjemme hos ham og børnene. Det spiste af hans brød, det drak af hans bæger, og det lå i hans skød, som om det var hans datter. En dag fik den rige besøg, men han nændede ikke at tage af sine egne får eller okser og tilberede det til den vejfarende, som var kommet til ham. Så tog han den fattige mands lam og tilberedte det til manden, der var kommet. Den her historie fortæller Nathan altså til David. Så står der så Davids reaktion. Davids vrede flammede voldsomt op mod den mand, og han sagde til Nathan, så sandt Herren lever den mand, der gør sådan, skal dø. Og lammet skal han erstatte firedobbelt, fordi han har handlet så hjerteløst. Da sagde Nathan til David, du er manden. Dette siger Herren Israels Gud. Jeg salvede dig til konge over Israel, og jeg reddede dig fra Saul. Jeg gav dig din herres hus og lagde din herres hustruer i din favn. Og jeg gav dig Israels hus og Judas hus. Og skulle det ikke være nok, havde jeg gerne givet dig langt mere. Hvorfor har du vist foragt for Herrens ord og gjort, hvad der er ondt i hans øjne? Hittiten Urias har du slået ihjel. Hans kone har du giftet dig med, og ham selv har du hugget ned med ammonitternes svær. For nu af skal sværet aldrig vige fra dit hus, for du har vist foragt for mig og giftet dig med Hittiten Urias' kone. Dette siger Herren, jeg vil lade ulykken ramme dig for din egen familie. For øjnene af dig vil jeg tage dine hustruer og give dem til en anden, som ganske åbenlyst skal ligge med dem. Du har handlet i det skjulte, men jeg vil handle i fuld åbenhed over for hele Israel. Det er altså en streng Gud, som er vred. David her. Så kommer Davids svar. Da sagde David til Nathan, jeg har syndet mod Herren. Nathan svarede David, så tilgiver Herren din synd, du skal ikke dø. Godt. Det har I 4-5 minutter til at snakke om. Hvordan har I det med de her vers og med det, som jeg har hørt indtil nu?
Ja. Godt. Lad os prøve at kigge lidt på, på de her vers. I vers 1 her, så kommer Nathan til David, og så står der, at han sagde, og det kan også oversættes med, at han spurgte. Det der med det, er, at David som konge i Israel, så er han øverste myndighed. Og nogle gange, så bliver han bedt om at dømme i en eller anden sag. Det kan måske huske også fra andre eksempler i Bibelen, at kongen bliver bedt om at dømme i en sag. Så egentlig så kommer Nathan og siger, som konge, hvad vil du så tænke om den sag, jeg lægger frem for dig nu? Så det vi oplever, det er egentlig, at kongen, autoriteten, strafudmåleren David, han dømmer den rige og magtfulde undertrykker David. Det er det, der kommer til at ske. Så videre fra vers 2-4, så tegner Nathan et billede for os. Det kunne nærmest ikke være mere udpenslet. Vi hører om en rig og magtfuld mand, som har alt, som driver rov på og udnytter den svage, som stort set intet har. Og den her mand, han er udadtil en god fyr. Han er gavmild og mild og venlig og gæstfri. Han får en gæst, og han tænker, ham, min gæst her, ham vil jeg gerne sørge for, jeg vil gerne slagte et dyr til ham. Men han vil bare ikke slagte sit eget dyr. Han stjæler og udnytter den svage, stjæler fra udnytter den svage. Han har alt, han skal bruge, men han er grisk. Han havde får og køer i mængde, står der. Han ville nok ikke engang opdage, hvis han mistede et dyr. Og alligevel ville han ikke ofre et af sine egne dyr på sin gæst. Og jeg tænkte over, at han er sådan en, man ikke kan holde af. Og så tænkte jeg på at komme nogle eksempler på nogen, man bare ikke kan holde af. Så man passer lidt på med. Men i går aftes, der var jeg bad op i Paradis herop, og så siger de i radioen, at der er noget vej, der er lukket, fordi der er nogen, der har smidt ting ud på biler på motorvejen fra en bro. Og så tænkte jeg lige, dem er der ikke nogen, der kan holde af. Man kan ikke holde af en person, som smider sten ud fra en motorvejsbro. Nå, men ham her mand, han er i hvert fald sådan en, man ikke kan holde af. Fordi han er en idiot. Og hvor meget mere så ikke en mand, som har sex med en anden mands kone, da det ikke lykkes ham at dække over det, så slår han den mand ihjel og har frækheden til stadigvæk at gifte sig med kvinden efterfølgende. Men David, han fanger slet ikke den kobling. David, han reagerer instinktivt på den her uretfærdighed. Den mand, som har alting, og som alligevel tager, hvad der ikke er hans, og som så har frækheden til at fremstå gavmild. Føj. Sådan tænker David. Og derfor så siger David, at den mand skal dø. Og det er selvfølgelig alt for voldsomt, at han skal dø for at sjæle et lam. Jeg tror mere, at det skal forstås som den der umiddelbare forargelse, som vi måske også kender, når vi hører om nogen, der har gjort et eller andet helt vildt dumt. For eksempel kaste sten ud fra en motorvejsbro, eller lignende, hvor man får sådan, hold fast med, at de skulle bare dø dem der. Eller jeg kan godt høre mig selv sige nogle gange om nogle personer, de skulle bare have så mange tæsk. Men jeg ved, at jeg skulle i hvert fald ikke selv gøre det, og jeg synes måske i virkeligheden ikke, at de skulle have tæsk. Men man har den der reaktion. Ej, man, nogen burde bare... Ja. Man kan simpelthen blive så forarvet. Og det gør David også. Han bliver simpelthen så forarvet, og han fatter ikke, at det er ham, det handler om. Men den dom, som han udmåler, den er faktisk lige efter bogen. I 2. Mosebog, kapitel 21, vers 37, der står det faktisk, at tyveri af et får skal betales 4 gange tilbage. Det vil sige, at han kender godt Guds lov, og han kender godt Moseloven udmærket, men han kobler det slet ikke med sit eget liv. Han kobler det slet ikke med den synd, som han har begået. Og det er ret interessant, synes jeg. Og det afslører noget i mit eget liv. Og er det ikke ofte sådan, det er, når vi læser i Bibelen? Jeg ved ikke, om I kan kende jer selv i den her forargelse, som David han udtrykker. Jeg kan kende den. Kan du kende den? Når du hører om andre menneskers fejltrin og nederlag, om de fald, som du selv er forskånet for. Når en pige er blevet gravid, ung måske, når et par bliver skilt, når en har tabt kamp mod alkohol, og nu lever som slave, som alkoholiker, eller hvis der er en, der er nærig, eller en, der bagtaler, eller en, der banner, eller hvad det kan være, ting, som du ikke lige selv
står for at, at falde i. Den der forargelse. Hold kæft, mand. Og han kalder sig kristen. Det siger vi nok ikke til hinanden. Men jeg har godt genkendt den der forargelse over, hvordan andre mennesker kan gøre, hvordan andre mennesker kan leve deres liv. For når jeg skal vurdere mig selv, så er der jo et hav af mellemregninger. Jeg fejrer skylden af banen. Jeg kender også godt Guds lov. Jeg ved også godt, hvad der egentlig er det rigtige at gøre, men jeg forbinder det bare ikke altid lige med det, jeg selv gør. Og der er så mange grunde til det, jeg gør. Altså, et eksempel på bare på en lille ting, det er, at for nylig fik jeg en fartbøde. Og kort sagt, så gik det lang tid før. Der var en, der sagde til mig, jamen, du kunne jo have været med at køre for stærkt. Og indtil da, så havde jeg haft sådan mange gode grunde til, egentlig, at jeg fik en fartbøde, som ikke var, at jeg kørte for stærkt. Fordi at det var, der skete det ene og det andet, og jeg havde lige overhældet en lastbil, og bare. Det ligger så fjernt for os bare at sige, hold fast med det, er også fordi, at jeg er en synder. Og det skal jeg da prøve lige at overveje og tænke over og gøre anderledes. Vi har så mange undskyldninger, vi bliver så forarvet over andre. Og vi er jo ikke værre end så mange andre. Det vi gør er jo ikke rigtig synd, som vi godt have det. Det er jo ikke sådan, altså, det er jo ikke sådan, at andre ville have gjort noget andet i mit sted. Alle andre havde også gjort, som jeg gjorde i den her situation. Det rammer i hvert fald mig, når jeg læser Davids beretning her. Og David han siger faktisk, tilbage der i kapitel 11, vers 25, så står der, at David siger, sig til Joab, det skal du ikke bekymre dig om. Og det kan også betyde, det skal du ikke tænke er ondt. Det skal du ikke tænke er ondt. Altså at Urias er blevet slået ihjel. Og teksten udfordrer ikke umiddelbart David på det. Det kommer først lidt senere. Der står bare, at David han siger, det skal du ikke tænke er ondt. Men så kommer det så lidt senere. Men det David havde gjort var ondt i Herrens øjne. Og det får mig til at spørge, hvad er det for nogle synder i mit eget liv? Hvad er det for nogle ting, jeg bare gør, som jeg er blind over for af synd? Jeg kender en, der siger, at der er ikke noget, vi er så rige på som blinde vinkler. Og hvis det er rigtigt, så har vi godt nok brug for at snakke med nogen. Vi har brug for, at nogen hjælper os med at se de ting, vi ikke selv kan se. Hvad er det for nogle synder, du har undskyldt dig ud af, som ikke rigtig tæller, fordi alle dine gode grunde? Og jeg tænker både spontant og struktureret. Vi kan strukturere vores liv på en måde, hvor vi faktisk har brug for at stoppe op og gøre nogle ting anderledes. Og det kan også være spontant. Det kan være en måde, vi agerer på spontant, som faktisk er synd, men som vi ikke kalder synd. Jeg tror, vi har brug for at dele synd og tilbøjeligheder og liv i det hele taget med kristne venner. Måske med en mentor af en art. En eller anden medvandrer. Måske med en skriftefar. En præst, man mødes med og så siger, jeg har gjort alt det her. Et menneske, man blotter sig for på den måde. Det kan også være med en på din egen alder, en kammerat eller hvem det kunne være. Og jeg har tænkt over, at jeg har selv mange gange været en rigtig dårlig ven. Og at mine venner har været rigtig dårlige venner over for mig, det må jeg bare sige. Vi har jo prøvet at være gode venner over for hinanden, men vi har gjort hinanden en kæmpe bjørnetjeneste. Så det, vi har gjort, det er, at vi undskylder hinandens synd. Måske netop, fordi vi ikke har selv har lyst til at blive ramt af den samme dom. Vi undskylder hinandens synd. Så når jeg siger til en af mine venner, at jeg har gjort sådan og sådan, siger han, ja, det kan jeg godt forstå. Du var også presset. Jeg kender det også bare med mig og min kone, når vi snapper, hakker på hinanden. Sådan, ja, okay, men vi var heller ikke sovet så meget, eller hvad det kan være. Og der kan jo også godt være nogle grunde. Men der ligger også noget, bag, at man opfører sig dårligt. Og bekendelse er faktisk en forudsætning for tilgivelse. At jeg tør bekende og indrømme, at jeg er en synder. Det kommer jeg lidt mere ind på senere. Men min opfordring er, vær dog en god ven. Vær dog en god ven. Som ikke bare siger, jamen det er virkelig klart, at du tænker sådan, og at du gjorde sådan. Det kan jeg godt forstå, det havde alle andre, der også gjort. Sig i stedet, du tænker sådan, og du har gjort sådan, fordi du er en stor synder. Og det er jeg ikke selv hævet over. Lad os bede til Gud. Det er en god ven. Det er en god ven. Det siger min egen skriftefar, når jeg fortæller ham om mine tilbøjeligheder. Det er ikke noget, man har særlig meget lyst til at gøre. Men så siger jeg, jeg har gjort sådan og sådan, og jeg kan ikke finde ud af, hvorfor jeg gør det her. Så siger han, det er fordi, du er en stor synder, søn. Det er simpelthen fordi, du er en stor synder. Det er ikke så fedt at få at vide, vel?
Men det er det, fordi så lige bagefter så får jeg at vide, og det er der faktisk tilgivelse for, al den synd, som du bekender. I stedet for at sige, ja, men Gud kan godt acceptere de ting, du gør forkert, så sige, selvfølgelig kan Gud ikke acceptere det, men han vil selvfølgelig gerne tilgive det. Ja. Nå, men der er altså den her, det her på spil, for David, han har ikke opdaget endnu, hvad det handler om. Så får vi så vers 7-12. Da sagde Nathan til David, du er manden. Hva? Så står David der og virkelig puster sig op og siger, den her mand her, han er bare en rigtig skiderik. Og så siger Nathan til ham, men det er jo dig. Det er jo dig, der er den her mand. Og Nathan, han holder ikke igen. Han fortæller David om alt, hvad Gud har gjort for ham. Og han afslører David i, hvordan han har svigtet. Og det er sådan Gud, han arbejder. Det er sådan Gud, han arbejder. Han konfronterer synderen. Hvad gør Gud, da Adam og Eva ved syndefaldet, de allerførste mennesker og de allerførste syndere, hvad gør han? Han spørger dem, hvordan kan det egentlig være, at I ved, I er nøgne? I har vel ikke spist af det træ, der jeg sagde, I ikke måtte spise af? Og deres søn, Kain, som har dræbt Abel, selvfølgelig ved Gud det, så siger Gud, Kain, hvor er din bror henne? Så gør han hele vejen igennem Bibelen. Det gør han også her ved David. Det gør han også ved os, dig og mig i dag. Han siger til os, er der noget, vi skal have talt ud om? Er der noget, du har brug for at bekende over for mig? Det står sådan her i Esajas bog, kapitel 1, vers 17-18. Så siger Gud sådan her til israelitterne og til os. Lær at handle godt. Stræb efter ret. Hjælp den undertrykte. Skaf den faderløse ret. Før ingen sag. Så siger han, kom lad os gå i rette med hinanden, siger Herren. Er jeres synder som skarlagen, kan de blive hvide som sne. Er de røde som purpur, kan de blive som uld. Lad os gå i rette med hinanden, sådan siger Gud. Og hvad er syndens rod? Hvad er syndens rod? Ja, dit egentlige problem er ikke, at du er en løgner. At du er en egoist. Det er heller ikke, at du ser porno, eller at du går i seng med den person, du ikke er gift med. Det er heller ikke, at du er nærig, eller at du regner din rigdom for din egen, og ikke har lyst til at leve gavmildt. Hvis du har slået et menneske ihjel, så det er ikke engang dit egentlige problem. Dit egentlige problem er, at du har vendt Gud ryggen. Dit egentlige problem er, at du ikke vil tro på Gud. Du vil ikke lade Gud være Gud. David, han siger et sted, i 1. Samuels bog, så kommer det bare lige sådan ud af sidebenet fra David. Forbrydelse kommer fra forbrydere. Forbrydelse kommer fra forbrydere. Hvad kommer synder fra? Hvad kommer synd fra? Hvorfor handler jeg syndigt? Fordi han synder. Nu handler det lidt om syndsbekendelse, det her. Og syndsbekendelse, det er en indrømmelse af et brud på en trosbekendelse. Nu starter I hver dag her, eller vi starter med trosbekendelsen. Og den prøver jeg lige at læse op for jer igen. Så overvej, at syndsbekendelse er en indrømmelse af et brud på en trosbekendelse. Overvej, hvad det betyder at leve som om det her det er sandt. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget. På tredje dag er han opstået fra de døde, opfaret til himmels. Nu sidder han ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Det er den trosbekendelse, som vi bruger oftest i folkekirken, og sådan i, som lutheraner generelt. Vi har stået her og sagt den, og I siger den også om søndagen, eller synger den, hvis man er udsat for det. Det er jo ikke rigtig en sang. Nå, det kan vi tage. Jeg synes, man skal sige den. Men det siger vi, og det mener vi. Det her, det tror jeg på. Har jeg troet det her?
Har jeg levet, som om det er sandt den sidste måned, den sidste uge eller bare i dag? Har jeg taget afstand fra al ondskab, fra mobning, fra bagtagelse, fra onde tanker, fra ensomhed og egoisme og alt, det ligner? Har jeg levet, som om Gud han er almægtig? Har jeg levet, som om han både er min og min næste skaber? En, jeg skylder alt? Har jeg levet, som om Jesus han virkelig har overvundet synden og døden? Og som om jeg har del i det? Har jeg levet, som om at jeg har Helligånden i mig? En Helligånd, som vil have mig til at tro på Jesus, og som giver mig tilskyndelse, har jeg fulgt dem? Har jeg levet op til alt det? Nej, det har jeg ikke. Og det har du heller ikke. Historien om David er historien om en mand, som skylder Gud alt. Og historien om dig er den samme historie. Og hvorfor er det vigtigt? Hvorfor er det vigtigt at snakke om, at vi er syndere? Jesus han taler på et tidspunkt om om to mænd. Den ene han siger, Gud tak, fordi jeg ikke er ligesom de der syndere. Og den anden han siger, Gud vær mig synder nådig. Og når Jesus han fortæller om dem, så siger han faktisk, ham der takkede for, at han ikke var ligesom de andre, han var ikke retfærdig. Han havde faktisk ikke fred med Gud. Det er altså hårde ord. Vers 13. Et fuldstændig fabelagtigt vers. Erkendelsen af, at jeg er en synder, det vil føre til håbløshed, og det vil føre til fortvivlelse, hvis jeg ikke har det rigtige fundament, hvis der ikke er noget til at gribe den erkendelse. Jeg tager lige en tår vand. Noget af det, som mennesker oplever jeg, slår sig allermest på, det er jo netop, og det er jo derfor, jeg også startede med at sige, velkommen til Indermission, nu skal vi tale om synd, fordi der er ikke nogen, der har lyst til at være syndere. Og det er ikke noget, vi har lyst til at tale om, at vi er syndere. Fordi hvis det er det første budskab, jeg bliver mødt med, nu skal du høre her, Søren, du er en synder. Hvis det var det, jeg bare sådan havde lært fra barnsben, du er en synder, så var jeg jo gået i stykker som menneske. Det var jeg jo. Og det er jo faktisk sket. Jeg ved også, at nogle af jer, der sidder herinde, er vokset op i en kristen kultur, hvor det er det, man er blevet slået over i hovedet. Gud er vred på dig. Gud er vred på dig. Gud er vred på dig. Der er nødt til at være noget. Der er nødt til at være et fundament, som hedder Guds kærlighed under det. Og 2. Samuels bog, kapitel 12, vers 13, det er sådan et vers, som jeg bare elsker sindssygt højt. David, han hører det her. David, du er afsløret. Du er skider regøn. Du er den mand, du lige selv har sagt, skal dø. Så siger David, ja, det er rigtigt, det er jeg virkelig. Og så kommer det, som skidt fra en spædekald, som en gammel tysklærer ville have sagt. Det kommer straks. Gud tilgiver dig, siger Nathan. Gud tilgiver dig. Så tilgiver Herren din synd. Er det ikke vanvittigt? Er det ikke vanvittigt, at han gør det? Sådan her. I Johannes første brev, der er der den her sætning. Hvis vi bekender vores synder, er han trofast og retfærdig, så han tilgiver os vores synder og renser os for al uretfærdighed. Hvis vi bekender vores synder, er han trofast og retfærdig, så han tilgiver os vores synder og renser os for al uretfærdighed. Bekendelse er en god ting. Bekende, at man er en synder. Derfor tør jeg godt at blotte mig for Gud. Jeg tør godt lade være med at gemme mig. Jeg har været med til noget, der hedder Alfa nogle gange, som er sådan et sted, hvor kristne og ikke-kristne og forskellige mennesker mødes og snakker om tro og liv og sådan noget der. Og folk synes altid, det er vildt provokerende, når vi skal snakke om synd, og at vi faktisk har brug for Guds tilgivelse. At det er noget, som vi skal bede om at få. Og jeg synes det selv, at det ramte hovedet på sømmet en aften. Så nu kan I lige få min gode vinkel på det. Vi snakkede om, at mennesket grundlæggende synder. Det her, jeg sagde med før, forbrydelse kommer fra forbrydere. Hvad kommer synder så fra? Og så pludselig så vil jeg snakke, og så slår det mig bare, okay, hvad er det, jeg skal tage mig sammen for at gøre? Hvad er det, jeg sådan lige skal sætte mig op til?
Hvad er det, jeg skal mindes om? Er det at lige tænke lidt på mig selv også? Er det at gøre det, som jeg synes er behageligt? Er det at bruge pengene på en måde, som passer mig? Eller er det, jeg skal tage mig sammen for at gøre, det, jeg lige skal mindes om og minde mig selv om, er det mere, husk nu at være noget for andre. Husk nu at bruge dine penge på en gavmild måde. Husk nu at sætte tid af til at være noget for andre mennesker. Det naturlige for mig, det er at gøre det, jeg nogle gange er gang i. Og det handler tit om mig. Og bare sådan endnu mere dugfrisk eksempel. Den anden dag, der var jeg til et polterappen. Og så er vi på sådan et lille løb inde i Odense centrum. Og så jeg løber sammen med nogle gutter. Og så løber vi, vi skal finde ham, der skal, ham der bliver poltet, altså. Så vi løber rundt og leder efter ham. Og vi fandt ham 0 gange, mit hold, kan jeg sige. Det var forfærdeligt. Der tænkte jeg også nogle tanker, som tendenserede til synd. Men det var det selvfølgelig ikke, fordi alle andre havde også tænkt det. Men, men det der sker, det er, at vi løber forbi den her mand. Vi kommer løvende, og vi skal finde Janus her. Og så løber vi forbi en mand, der ligger på jorden. Og vi sådan kigger lige på hinanden. Han sover nok bare, og så løber vi videre. Og så tænkte jeg ikke mere på det, før nogle dage senere. Så tænkte jeg, hvor er det sindssygt, mand. 3 voksne mænd, 4 voksne mænd. Vi løber forbi en mand, der ligger på gaden. Og der er ikke nogen af os, der lige stopper op og ser, trækker han vejret, er han lige faldet, hvad er der egentlig sket? Jeg synes bare, det var så afslørende. Hvor mange gange har jeg ikke siddet, for eksempel til det her alfa, og haft gang i en helt vildt god snak med en person, og så siddet og tænkt, jeg håber snart, at han eller hun tager hjem, fordi jeg vil egentlig hellere snakke med nogle af de andre. Jeg vil hellere snakke med nogen, som minder mere om mig. Nogen, som også gerne vil se resten af Champions League. Hvor mange gange har jeg ikke siddet og tænkt sådan noget? Det har jeg mange gange. Forbrydelse kommer fra forbrydere. Og nu skal I høre her. Jeg ved, at i selv mit frommeste øjeblik, der er en egoistisk og smålig synder. Og det er sådan noget, folk siger, ah, det kan da ikke være rart. Det er rart, det sætter mig fri. Det sætter mig fri at vide det, fordi at det evige dilemma, det er, at kristne, de tænker, er jeg god nok? Er jeg god nok til at blive frelst? Nej, det er du ikke. Er det ikke rart? Det kan du aldrig nogensinde blive. Derfor så har jeg kun Gud at håbe på. Jeg har kun Gud at håbe på, fordi jeg ved, at jeg ikke er god nok. Og det ved du måske også godt. Og det er vigtigt, at vi ved det, og at vi tænker over det. Det er faktisk frisættende, fordi vi kan komme til at leve i den nåde, som vi hører om. Vi kan leve i den kærlighed, som Bibelen fortæller om. Kristne er altid i modtagelse. Kristne er altid i modtagelse. I kan se David her. Han er blevet salvet, han har fået Helligånden. Hvem sagde barndom? Og han har ikke gjort noget overhovedet. Han får det givet. Alligevel så gør han de her ting. Han gør de her onde ting. På samme måde med mig. Jeg er kristen, har været det meste af mit liv. Jeg blev døbt, da jeg var en måned gammel. Jeg har fået Helligånden, jeg tilhører Jesus. Og jeg bliver ved med at gøre onde ting. Jeg som kristen er altid i modtagelse. Jeg skal altid modtage mere af Guds nåde. Og lige meget hvad du tænker om dit eget liv, så prøv at overveje, hvis du tager Jesus ud af ligningen. Hvis du tager Jesus ud af dit liv, er du så stadigvæk retfærdig? Har du så stadigvæk fred med Gud? Nej, det har du ikke. Og det er vigtigt at holde fast i. Men når du så er kristen, når du tror på Gud, når du kommer til ham med det, når han konfronterer dig, og du svarer ham tilbage, ja Gud, jeg er en synder. Hvis nogen så spørger dig, hvordan er dit forhold til Gud, så må du sige, mit forhold til Gud, det er ligesom Jesu forhold til Gud. Jamen Jesus, han er jo retfærdig, han er jo syndfri. Gud er jo stolt af ham og siger, han har velvære i ham. Ja, og sådan har Gud det også med dig. For det er ikke synden, der definerer mig. Jeg kan huske, dengang jeg var teenager, der var der sådan en bestemt ting, der ofte blev sagt til møder og sådan noget. Det var den her pointe. Jeg kan så ikke helt huske den jo, men altså, jeg kan godt huske sådan det grundlæggende. Så det er bare det, at hvis du nu skulle beskrive en isbjørn med et ord, hvad vil du så sige? Så vil du nok ikke sige hvid, for eksempel. Hvis jeg prøver at spille det her spil, hvor nogen skal gætte et eller andet ord ud fra en ledtråd, så vil du sige bjørn, højst sandsynligt, og så kan man gætte på isbjørn på et tidspunkt. Hvad er det første ord, Gud han sætter på dig? Det er jo ikke synder. Eller nu siger jeg jo, som om du allerede ved det, men det skal du i hvert fald vide det. Det er elsket, og det gælder alle mennesker. Det, der definerer dig som menneske, grunden til, at du ikke skal, det er ikke, at du er synder. Du skal ikke gå med nedbøjet hoved og være ked af dig og tænke, Gud han hader mig, Gud han vil straffe mig. Tværtimod, Gud han vil elske dig, Gud han elsker dig allerede, og han vil sætte dig fri.
Ja. At være kristen handler ikke om at gøre noget rigtigt. Det handler om at være tilgivet for at gøre noget forkert. At jeg er en synder, det er stadigvæk tydeligt for enhver. Men det er ikke noget, som jeg går og bukker hovedet over til hverdag. Men det er noget, der, det, at jeg er en synder og kan vide, at jeg har fred med Gud, det gør, at jeg synger lovsang. Det gør, at jeg løfter mit blik og smiler til mennesker og til min hverdag. Der er en tysk fyr, som levede engang, som hedder Bonhoeffer, og et lynhurtigt citat af ham. Han siger, den Kristus, der er i ens eget hjerte, er svagere end den Kristus, der er i broderens ord. Den Kristus, der er i ens eget hjerte, er svagere end den Kristus, der er i broderens ord. Med andre ord, Jesus, når jeg bare selv skal tænke over, hvordan er han, og hvad siger han om mig i mit liv, det er ikke lige så stærkt, som når jeg hører det fra en af jer. Det er jo derfor, vi taler med hinanden om evangeliet. Vi bringer frelsesbudskabet til hinanden. Og jeg har så mange gange siddet med en ven, eller en eller anden i et samtalerum lignende, som siger, jeg kan bare ikke tro på, at Gud han elsker mig. Jeg kan ikke tro på, at Gud han vil tilgive mig. Og når jeg så siger til dem, det vil Gud gerne, så begynder de faktisk at tro på det. For jeg kan ikke sige mig selv det. Og det er derfor, vi skal tale med hinanden om, at vi er syndere, om at vi er elskede, for at holde fast i nåden, og for at holde fast i, hvor stor den er, og holde fast i Guds tålmodighed. For jeg kan ikke sige mig selv det. Jeg har brug for, at I fortæller mig det. Derfor så er min opmuntring bare til jer. I skal vandre sammen med nogen i jeres liv. Vi er alle sammen syndere. Okay. Find nogen, som du tør sige til, hvad det egentlig er for noget synd, der gemmer sig. Hvad det egentlig er for et menneske, du er. Fordi så at høre det menneske sige, det kan Gud faktisk godt rumme, så kan du også tro på, at Gud han kan rumme det. Nu beder jeg en bøn, og så kan I lige sidde og stege lidt, og så til lidt musik. Men kære Jesus, tak fordi du elsker os. Det beder dig om, at vi alle, som er her i dag, at vi må tro på. Ikke bare som sådan en, peace, love and harmony, men at vi virkelig må tro på i vores hjerter, at du faktisk elsker os. Jeg beder om, at det ikke må være en byrde for os, at vi har brug for dig, men at det må være en længsel og en glæde for os, at vi faktisk har brug for dig, og at du kommer til os, når vi beder, og du tilgiver os, og du elsker os. Og jeg beder om, at vi som et kristen fællesskab må være noget i over for hinanden, at vi må være generøse, at vi må være tilgivende og tålmodige med hinanden, ligesom du er tilgivende og tålmodig over for os, sådan at vi bedst kan afspejle din kærlighed i vores indbyrdes kærlighed. Vil du hjælpe os med det? Vil du velsigne vores dag? I Jesu navn. Amen.